velkommen til en ny video på den her kanal. I dag har vi Conrad med. Hej, Ida. Jeg har bare slet ikke. Hej. Jeg har bare slet ikke. Nej. Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Nej, han er lidt fjollet. Ja, det er jeg sgu også. Jeg er sgu lidt fuld. Kæft, der er en spiller der. Det skal jeg tjekke lidt ud. Ja, det skal jeg da tjekke lidt ud. Ham vil jeg gerne lige hurtigt plukke. Værsgo, headshot, det flyver lige. Flyv dog. Værsgo. Flyv. Så er han død. Så du godt? Jamen, jeg tror, du har en mega godt. Okay. Jeg tror, du ligger mega godt. Og jeg skal også til at spille guitar, når min far kommer hjem. Ja. Og kig, det er Conrad. Ja, det er min face. Ja. Ja. Og jeg viser lige mit hus, ja. Det her, Ja, så bliver de der bange. og så Det er ikke i orden. er det her ikke i orden? Nej, det er nemlig ikke i Det er orden. ikke i orden, fordi jeg bruger alle i deres skud. Det må du ikke. Det må du selv ikke. Nå, men... Altså, så kom det. Nå, jeg kan ikke sende dig. Jeg kan ikke sende Jo. Nej, det er ikke min billede. Der kommer en mere. Vi ses i næste video. Hej hej. Så kommer der